Og det er Julian, det er rigtigt, ja. Det er David i den hvide, det er Julian, der skal ud i den orange. Sådan er det her. Og det er en monster truck, vi kalder for Wild Truck. Vi skal se, hvor flot det er malet på siden af den, når vi kommer og kører det. Det er jo ingen ringer end Bart Simpson, som vi har fået malet på monster trucken derude. Det er måske lidt i stil med den måde, som Julian agerer på de her monster truck show her, de her motorshow. Han er sådan lidt en Bart Simpson. Lidt en blærerøv, en brællerøv. Lidt en nøgleunger han måske være, men okay, det skal der måske til for at være super. Det kan vi lige her på showet. Og jeg kan lige fortælle jer, hvad vi har set på det her show her. Når I kommer hjem, så skal I selvfølgelig fortælle vidt og bredt om, hvor fedt det har været. Fortæl til naboen, kollegaerne, vennerne, dansekammeraterne, hund, kat, og sikkert også at vide, hvor fedt det har været. Vi er ude på banen. Skøjt rundt ude på Padborg skøjtebane. Vi ser Jürgen køre igennem de levende flammer på sin kæld. Så får slæden streg på vej. Vi ser Julian og David køre på 2 hjul derude. Vi har 7 modige stolte kvinder fra publikum. De har hjælper os med toget. Vi ser Julian lave holdbytter derude. Jeg tror, det bliver til 8. Så vi ser Julian springe over både stuntmænd og stunt. Biler herude. Vi står i hjælpen. Julian igennem. Tankeværket der helvede. I vores eksplosionsstunts. Vores skole med bagfly. Godt med benzin på. Vi fik brændt. Og i byen af, så har vi også en lille cykel med os. Vi skal nok vokse ud igen, det er jeg sikker på. Og skulle man lige have lyst til disse souvenirer, og vores show, så har vi 7 og fede plakater over i kiosken. 30 kroner hjem til værelset. Bilen ligger hjemme i stuen. Der er også en i toværelset. Are you ready to rock? Så er det altså bare rundt på banen. Men det er det tid til at tale om nu. Vi skal afsted i USA.